Jeg har lyst til at bede. Gud, du har ved din søn, Jesus, givet os del i din nåde. Gud, kom nu ved den her gudstjeneste her på Connect og ræk os din nåde. Kom og ræk os din nåde. Amen. Fælles og forskellig. Det er temaet for den her åbningsgudstjeneste og for Connect her på Connect 2010. Og man kan måske indvende, det er lidt en slatten overskrift, er det ikke? Der er ikke så meget bid i den. Jeg tror ikke, det er den her overskrift, det gjorde, I kom på Connect. Det er mig, der har fundet på den. Lad mig fortælle to historier om at være fælles og forskellige. Først om en om at være forskellig. For nogle år siden, faktisk en del, da kom jeg i en immunforening i Aarhus. Og det var snart jul, og mig og et par venner, vi lavede underholdning til julefrokost. Vi lavede simpelthen sådan et underholdningsshow. Der er blandt andet noget om den lyserøde sky. I 20'erne, I kan godt huske den lyserøde sky. Og en del af det underholdningsshow var også, at vi lavede en finsk sauna, hvor, som endte ud i, at vi dansede polka i tyldskørter. Det var ret sort. Jeg var også lige begyndt at læse teologi på universitetet. Jeg gik i fodformede sko. Og i denne periode, der hørte jeg faktisk også en del ret dystert elektronisk musik. Lige efter det her underholdningsshow. Så vi synes det var helt vildt godt, det vi havde lavet. Så kom der en hen til mig fra IMU. Så kom han sådan tæt på, og stod han og kiggede mig i øjnene og sagde, Søren, du er mærkelig. Vi er forskellige, men vi er alligevel fælles. En dag for et par år siden var jeg til nadver ved en gudstjeneste. Og det var en person, der knælede ved albuet sammen med mig. En, som jeg igennem flere år har set ned på. Og nærmest havde et hadefuldt forhold til. Og så slår tanken mig, mens jeg sidder der og knæler. Og præsten rækker brød og vin til den her person. Gud har givet sit liv lige så meget for ham, som han har for mig. Vi knæler sammen, fordi vi begge to har brug for Guds nåde. Jeg har ingen ret til at tænke dårligt om ham, fordi han er forskellig for mig, eller træls, eller et eller andet. Jeg har ingen ret til at tænke dårligt om ham, fordi vi er fælles om at have brug for Guds nåde og tilgivelse i vores liv. Hvad vil du sige at være fælles? Hvad vil du sige at være forskellige? Og hvad har det egentlig med Connect at gøre? Hvad har det med temaet billig nåde, dyr nåde at gøre? Paulus han skriver i Filipperbrevet, kapitel 1, vers 2, og noget frem. Nåde være med jer og fred for Gud, vor far og Herren Jesus Kristus. Så fortsætter han i vers 3. Jeg takker min Gud, hver gang jeg mindes jer, og i alle mine bønner beder jeg altid for jer, for jeg alle i glæde over, at I har været med i det fælles arbejde for evangeliet, lige fra den første dag og indtil nu. Og i tillid til, at han, som har begyndt sin gode gerning i jer, vil fuldføre den indtil Kristi Jesu dag. Det er kun rimeligt, at jeg tænker sådan om jer alle, for jer er mit hjerte, både når jeg er i lænker, og når jeg forsvarer og underbygger evangeliet. Hvorfor har Paulus det sådan her? Det har han, fordi han siger, det her er fordi, I er jo alle fælles med mig om nåden. Gud er mit vidne på, hvor meget jeg længes efter jer alle med Kristi Jesu inderlige kærlighed. I er jo alle fælles med mig om nåden, siger Paulus til menigheden i Filippi. Det kan jeg også sige til jer. I er alle fælles med mig om nåden. Det er derfor, vi arrangerer Connect. Det er fordi, vi er fælles om nåden. Vi kommer i al vores forskellighed, og vi vil give plads til al vores forskellighed her på Connect. Men i al vores forskellighed er vi fælles om nåden. Guds nåde er ikke kun noget, han rækker til os individuelt.
Guds nåde er ikke kun noget individuelt. Guds nåde er noget, vi er fælles om. Uanset om man er mærkelig eller ikke kan lide hinanden, så er man fælles om nåden. Det nye testamente var oprindeligt skrevet på græsk. Og det ord, man i den danske oversættelse har gengivet med fælles om, i det ord ligger også betydningen at sammen og have del i. Det vil sige, at vi har sammen fælles del i nåden. Det er ikke bare sådan noget, vi har en fælles interesse om. Det er noget, vi sammen har del i. Vi har sammen del i Guds nåde, i Guds velvilje. At vi sammen om nåden betyder altså, at vi har del i nåden sammen. Vi har så at sige alle sammen fået et stykke af kagen. Hvis Guds nåde er en kage, så har vi alle sammen fået et stykke af kagen. Alle jer herinde, der er ingen herinde, der ikke har fået en del af Guds nåde. Det er vores virkelighed, at vi sammen har del i Guds nåde. Det vi er sammen om, det er det, vi er fælles om her på Connect. At vi har del i Guds nåde, hans velvilje mod os. Spørgsmålet er, om vi tager imod den nåde. Vi har alle sammen fået del i Guds nåde. Han har rakt den til os. Spørgsmålet er, om vi tager imod Guds nåde. Spørgsmålet er, om vi har brug for Guds nåde. De her fem karakterer, som I har set på nogle af vores plakater, hvis nogen af jer har set dem. De er forskellige typer mennesker, men de er fælles om nåden. De er fælles om at have del i den, men det er forskelligt, hvordan de modtager den. De her fem typer af vores plakater er billeder på mennesker, som vi måske kan genkende os selv i, eller måske kan genkende andre fra IMU i. Måske kan du godt lide en eller flere af de her personer, når du har set de her plakater. Det er en tiltalende person. Han ser sjov ud, han ser interessant ud, eller hun ser træls ud. Her er mine fortolkninger. Det her, det er Simon. Der står på plakaten, at Simon er kommet på Connect. Simon, han er cool, og det ved han godt. Simon, han kommer i IMU, men IMU, det betyder faktisk ikke så meget for ham. Jesus, det betyder meget for ham, men IMU siger ham ikke så meget. Han synes faktisk, at de andre IMU generelt er kiksede. Og alt for pæne og kedelige. De er så pæne, de andre IMU. Og så kommer de bare for hyggens skyld, siger han. De tør alligevel ikke tage konsekvensen af det, de tror på. Man skal tage Jesu ord alvorligt, siger han. At være kristen, det er ikke at være med i en hyggeklub, siger han. Flere af de andre IMU, de synes, at Simon, han er en snob, han er for hård, han er selvfed. Han tjener også en del penge, og han er heller ikke bange for at sige sin mening. Han tager ikke hensyn til de andre. Nogle gange så støder han dem, eller taler dårligt om dem. Flere af de andre IMU, de tænker, han er her ikke om et halvt år. Så er han smuldret. Skal Simon være som de andre IMU? Som de andre i fællesskabet? Nej. Gælder Guds nåde ham? Har han fået del i nåden? Ja. I Guds ord, i 1. Johannes brev, kapitel 1, vers 9, siger Johannes sådan her, hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Og det gælder både Simon og de andre IMU. Det her er Brian. Brian, han prøver også at være smart. Men det er bare ikke alle de andre, der synes, han er smart. Han kører i BMW, hører høj musik med albuen ud af vinduet, når han cruiser igennem byen. Han er glad for fællesskabet i IMU, men møderne de keder ham. Talerne de er enten for intellektuelle eller føleragtige. Derfor siger lovsangen siger ham ingenting. Han læser kun i sin bibel, når han er til smågruppe. Han fortæller heller ikke sine kollegaer, at han er kristen. Skal Brian være ligesom de andre i IMU? Dem, der gør det rigtige? Skal Brian være ligesom de andre? Nej. Gælder Guds nåde ham? Ja. Fordi han har også fået del i nåden.
Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Cecilie. Brian synes, Cecilie er lækker, og det gør hans klassekammerater også. Men IMU-pigerne, de synes, hun spænder sig op. Spænder sig for meget op og gør sig lækker. På sådan en unaturlig og usund måde, siger de. Det er ikke godt at gå så meget op i sit udseende, taler de nogle gange om. Eller de tænker det i hvert fald. Hun kan godt lide at være IMU, Cecilie. Hun elsker at synge lovsang til Gud. Hun beder hver dag til Gud. Men hun synes, det er svært at tro på ham. Hun prøver. Skal Cecilie være som de andre i IMU? Nej. Gælder Guds noget hende? Ja. For hun har fået del i noget. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Jakob, han begyndte at læse økonomi på uni for 2 år siden, og han er kommet i IMU, siden han var lille. Han er vildt glad for sit studie, og han synes, det er sjovt, at han er glad for sine studiekammerater. Han elsker at være til fest faktisk også med klassekammeraterne, når han er afsted med dem på holdet. Han får altid mulighed for at tale med de andre om, hvorfor han er kristen. En af de andre er faktisk i klassen meget interesseret i, at han er kristen. Okay, indrømmet. Nogle gange så kommer han til at drikke lidt for meget. Og de andre, de tror faktisk nogle gange, at han er fuld. Men det er han faktisk ikke. Okay, det skete 2 gange. Men det gør så meget, gør det heller ikke at være lidt snallerede. Jakob, han er glad for IMU faktisk. Men nogle af de andre IMU, de begyndte at snakke om ham. Om at Jakob, er han ikke lidt ude på vej ud på et skråplan? Skal Jakob være ligesom de andre i IMU? Nej. Gælder Guds nåde ham? Ja. For han har også fået del i nåden. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Gælder Guds nåde de andre IMU, som bagtaler ham? Ja, fordi jeg også får del i Guds nåde. Arne, han er mærkelig. Han bruger mærkelige briller, han ser mærkelige film, hans tøj har mærkelige farver. Men han kommer trofast i IMU. Når der er gruppesnak efter talen, så har han ikke så meget at sige. Så er han egentlig mere stille. Men når der er pause, snakker han altid med Anders og Bent om, hvad for nogle film, der lige er kommet. Om hvorfor Ken Loach og Quentin Tarantino bare er de bedste instruktører og laver de fedeste film. De fleste andre i IMU, de kan ikke rigtig finde ud af at snakke med Arne, for de forstår ikke, hvad han taler om, når han åbner sin mund. Sidste år i IMU, der holdt han et oplæg om Kristusfigurer i Lars von Triers film. Når Arne ser film, tidligere der sprang han over de værste sexscener i filmene, men han kiggede væk, eller spolede. Ja, det var dengang, man havde VHS. Men det gør han ikke mere. Egentlig så er han træt af alle de der halvpornografiske scener, men han synes også, det er plat at kigge væk eller lukke øjnene. Skal Arne være ligesom de andre i IMU? Nej. Gælder Guds nåde ham? Ja. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Er det i orden alt det, de gør? Simon, Jakob, Cecilie, Arne, hvem har vi? Er det i orden? Er det bare lige meget, hvordan de lever? Nej. Gælder Guds nåde dem? Ja. For de har alle fået del i nåden. Fordi Guds nåde er ikke for de perfekte, men for syndere. Spørgsmålet er, tager de imod Guds nåde? Spørgsmålet er, tager vi imod Guds nåde? Guds nåde er ikke for de perfekte, men for syndere, og derfor gælder Guds nåde også os. Hvorfor har vi brug for Guds nåde? Fordi vi ikke bare er fælles om at have del i nåden, vi er også fælles om at være syndere. Vi synder forskelligt, men vi er fælles om at være syndere. Det er derfor, vi også er fælles om at have brug for Guds nåde.
Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Den nåde har vi fået til del i, fordi Gud han sendte sin søn. Den nåde, den vil vi få del i på en meget konkret måde her bagefter, når vi skal fejre nadver. Fordi at fejre nadver sammen, det er at tage del i nåden. Det er at tage del i det, vi har fået del i. Gud rækker i nadveren sig selv, og vi får del i ham. Han siger, tag imod mit legeme og blod som et bevis på min nåde mod dig. Tag imod det. At fejre nadver er også et tegn på, at vi er fælles om at have del i nåden. Også at vi er fælles om at have brug for Guds nåde. Fordi et fællesskab er syndere. Lad os lade være med at lægge skjul på det. Tag imod det. Lad os bede. Kære Jesus, du har ved din død og din opstandelse givet os del i nåden, fordi at du ved det har renset vores synd. Derfor har vi del i Guds nåde. Jesus, kom nu her med et øjeblik og rækker os den på en meget konkret måde. Og Helligånden hjælper os til at tage imod den. Amen.